Ja, her ser vi så Per Jensen, der hælder blæk ud af en BJ200 med vand. Det går rigtig godt her. Det er nok en genopfyldning, som har set godt. Ja, så har vi lige en optagelse her med Per. Ja, der står lige og renser en printer, som vi skal trampe i stykker om lidt. Og hvad synes du om det, Per Jensen? Er det noget, du kan lide at trampe på en printer? Jeg synes, det er meget underholdende at prøve. Sådan en lille sød BJ200 her, der skal trampes i stykker. Ja? Det skal aflives. Ja, så kører vi. Hvad skal der ske? Så skal vi smadre en BJ200. Per vil stille sig op og kvæse den. Der røg 34.000 kroner. Nå, men Per Jensen, han sagde jo, der ikke var blik i printerne og sådan noget, men jeg ved ikke, hvad han vil kalde det her. Det er ikke sådan helt nede på. Det her, det er de sørgelige rester af en BJ200, der er blevet kvæset til ukendelighed her. Ja. Hvad synes du selv i går, Per Jensen? Hvordan var det at stå på sådan en 200? Hvis vi ser, den koster 3400 i dag. 3400 kroner har du lige kvæst i smådel her. Ja, forhåbentlig ikke. Der røg resterne. Ja, det var så den BJ200, må man sige. Der er ikke så meget tilbage af den, så det ved et eller andet her. Der er kun nogle smådele tilbage. Nogle skæve tandhjul. Og nogle skæve tandhjul og sådan lidt blæk. Der er stadig lidt blæk herovre omkring. Men det er jo, hvad der sker. Men det råder vi både på senere, vender vi tilbage med en ekstra.